Så laver vi så, vi er på tur på bunkersjagt. Og det her er så en observationsbunkers for en anden bunkers. Men den har så kikkert på, som de også har i en ubåd, hvis de kender en. Men så kom der, prøv at kigge hernede i, så kom der så sådan et rør op, som de havde også i en bunker, sådan at de kan se, hvor fjenden er. Men når så vi laver det her, vi er på tur, fordi at sådan at I kan se, hvor fedt det egentlig er og prøve det. Men jeg håber, I kan lide det. Vi er nede i den her bunkers, men husk nu lommelygter, hvis det er I vil prøve det, for vi har allerede lommelygter. Og så er vi så i den her bunkers. Og det herinde er så observationsrummet. Derinde? Så de her tyskerne har så stået der, og så var skudt danskerne, når de kommer ind. Det er simpelthen kommet ned ad trappen der? Ja. Okay. Skal vi jo prøve at begynde at kigge, hvad vi kan finde? Ja. Så lad os så gå den her vej ind i bunkersen. Jeg går bare rimelig mørkt inde i bunkerserne. Det virker meget mørkt herinde i hvert fald. Ja. Men så når øjnene har vendt sig til det, så er det faktisk ikke spor mørkt. Se, så har soldaterne så stået her og så bare skudt, når fjenderne kommer. Tyskerne. Yes. Var det ikke tyskerne, der boede her i bunkersen? Jo, det tror jeg. Tror jeg også, det var. Eller når danskerne kommer. Det rum, vi står inde i her, det er faktisk sov derinde. Det er et mandskabsrum, hedder det. Prøv at se på væggen her. Der er nogle streger der. Der er det nok sovet i køjesengen hen langs væggene. Vi står nok den her vej. Den her vej herovre, ja. Har du fundet her? Her har tyskerne så kravlet ind, men det kan vi så ikke. Kravlet derind? Kun lidt. Vi kan ikke kravle helt derind. No. Men det her, det er så en nødudgang. Hvis danskerne, hvis de kom her. Og herinde har de så også sådan noget. Og prøv at se, hvis vi lader lige det her, det er et skud, så kaster eller så skudte det så ind igennem hullet. Ligesom der var, men nu det der hul lige lukket. Ja. Wow. Hov, hvad er nu det, der er der? Elektricitet. Og en stige op. Det er så her, hvor de har været med den der kikkert. Hold da op. Ved du hvad? Nej. Det er det udsigts. Noget, du talte om før. Ja. Et periskop hedder det. Hvor har man sådan et periskop henne, ved du det? En ubåd. Herinde i morgen. Det er herinde i morgen. Kikkerten var. Jeg tror ikke, du skal tage en pære. Jeg tror ikke. Jeg vil så lade. Men jeg tjekker lige, om den kan holde til at... den er våd. Den er våd, ja. Den kan godt holde til at stande, men kravler i den. Der er en luge. Hvad kan du se deroppe af? Der er bare et rør og en luge. Ja, den der man kigger i der engang. Nej, ikke som jeg kan se. Nå. Jeg er ikke helt over. Der er en pind herovre. Så det betyder nok, der er nogen, der... Jo. Jeg tror nok, at der har været nogen helt heroppe før. Ja, det tror jeg også, der nok skal have været. Altså ikke sådan soldater med... Og der er også en ministige. Skal vi gå helt op, eller? Det kan vi godt. Det er lidt svært, det her. Min lommelygte, den ligger lige her.
Jeg kigger lige, om den er teleskopet er her. Ej, det er den ikke. Ej, hvor er det ærgerligt. Ej, jeg ved så. Du er en modig knæksisen. Ej, den er her overhovedet ikke. Kan vi begge to komme op, tror du? Ja. Ja, det tror jeg. Så skal vi op og stå der på gulvet her. Ja. Wow. Det her er lidt vildt. Ja, kan du prøve at se det? Så er det så her, hvor teleskopet har været. Og det var lige herovre bag vores ad. Det er faktisk lige deroppe, der hullet op, ja. Der. Men også, se her er den der ministige, som jeg sagde. Så jeg tror nok også, der har været en låge heroppe et eller andet sted. Eller var det bare her, hvor det sad, og så kiggede det. Ja, jeg kiggede bare lidt dernede i. For at se om det der, det var teleskopet. Og det er det ikke, det er bare et rør. Ui! Det tænker jeg ikke, der er lige noget. Og det gør jeg ikke engang. Det her er så oppe i det her område. Det er noget rimelig cool. Men her har det så været. Og her var teleskopet. Hernede i. Så gik det så helt hernede i. Og så lukkede de det, når det gik opad igen. Eller så når det er helt op, så lukkede de det. Og så drejede på dem her. Og så var det heroppe i, så at de kan se, hvor modstanderne var, danskerne. Okay. Du ved meget om det her, lyder det til. Ja. Skal vi kravle derned igen? Det kan vi godt. Er der noget, man skal passe på, når man går i de bunker, så her, Silas? Ja. Hvad? At man ikke falder over noget. Fordi dengang, da jeg var mindre, så var vi oppe i Blåvand, tror jeg nok det var. Der faldt jeg over en dør, der var smadret og som lå ned. Der var jeg lige ved at falde over den. Og prøv at se, hvis jeg lige tager den her, og så leger vi lige det en sten, der er lidt større, og jeg ikke ser den, så falder jeg jo over den. Og så slår man sig, og hvis man kun er en, og man brækker benet, så er man jo fanget. Men hvis man er lidt højere, skal man så også passe på ting og sager? Ja, at man ikke slår hovedet. Ja, fordi der er faktisk meget sand i de bunker, så ikke også? Ja. Og noget af det er faktisk rimelig vådt, så man kan godt sidde lidt fast i det. Men det var så lige den her bunkers. Vi vil lige finde nogle flere nu. Og så er vi så kommet ind i den her bunkers. Altså, som I nok hører, der er gengivet. Men der er blinket her til højre igen. Så vi skal til venstre igen. Og så har der også været sådan en her igen, en dør. Det er nok det samme, det der gaslyde. Gasluse? Ja, gasluse. Der er godt nok underlige husker. Der er også højre. Og der er en ting herinde. Det var vist også en blinkbillede, vi lige kom til her, hva'? Ja. Det har nok bare været et sted, hvor de gemte sig. Og derinde har der også været en. Men der har været en nedgang her, kan man se. Som er spadet til. Ja.
Det er chokker dem. Jeg tror, det er venstre. Ej. Tror jeg også, at det ligner rigtige mennesker, men det er der overhovedet ikke. Ind i det her, sådan at det kommer til at dø. Tror du det? Ja, fordi det ligner sådan lidt et slags spidstråd. Det kunne jo faktisk også være til ledninger. Kan du ikke se det der? Ja. Det giver godt med genlyd, hva'? Ja. Eko! Jeg fik chok. Og så er der 2 indgange. Men det her er så det samme. Her er det også både tryk. Og det er her, hvor det kan sådan at vi kan smide ting ind i, eller skyde, eller hvad lytter du efter? ja. Hvad lytter du til? Og det er det, jeg prøver. Det er regndråber, der falder. Okay, godt heroppe i loftet. Det er fordi, det er fugtigt herinde. Jeg kigger bare lidt herinde i. Et smiley. Hvad er det? Sex. Mus. Den er levende. Lige det. Og den har der lukket øjnene. Ej, der er altså en menneske. Og det er kun graffiti. Altså, jeg kan ikke forstå, hvorfor at, der er så mange, der tegner herinde i bunkersøerne. Der er mange af dem herovre på Fanø, men det er sjældent, de er herovre i Esbjerg, som vi kommer fra. Men vi har også bunkersøer også, er det ikke det? Jo, det er bare nogle ganske få, vi har. Så kommer lyset igen. Det er bare nogle ganske få, vi har herovre i Esbjerg. Så jeg kan ikke forstå, hvorfor der er så mange, der tegner graffiti på dem. Hvad siger du? Der var en kant, jeg kunne stå på. Der er langt ned. Prøv at se her. Nu skal jeg sgu da lige ned også. Du er nødt til at tage kameraet. Jeg kan simpelthen ikke komme derned ellers. Jeg tager også lige noget med lygten. Ja, tak skal du have. Men prøv at se her. Hvad er det for noget? Ej, nogle bunkersviner. Det her er godt nok nogle bunkersvin. Nu lykker også. Tak skal du have. Det her er godt nok nogle bunkersviner. Bunkersvin, tænker du? Ja. Altså ligesom skovsvin, det er jo bare ikke inde i en skov. Ja, det er du ret i. Så det er jo inde i en bunker, så det er faktisk mere en bunkersvin. For hulen, mand. Her er der også en gasluge. Det var du nok ret i. Det er... Ledning. Ja, men det er heldigt, du ikke er så høj, kan jeg se, fordi jeg skal godt nok langt ned her. Hvad prøver vi at kigge på først? Herinde. Okay. Herinde.
finder du? 2 huller. En der og en derovre. Der er ikke så mange. Der er ikke så meget spændende herinde. Ja, der er et rør der. Ja. Og næsten en hel flaske. Ja. Ja. Og en stor betonklods lige i midten. Ja. Der er ikke så meget spændende herinde. Nej. Nå, men det var da godt, hvis vi fik kigget det. Sådan, I også skulle se det. Mere affald. Jeg troede lige, det var sådan en teaterbog. Og der er der også sådan en flaske. En af de der gule. Far, prøv at se. Ja, mere affald. Ja, men der er også en gul flaske deroppe af. Der må bestå. Det er dig. Det er mega varmt udenfor, men det går dejligt køligt herinde. Ja. Jeg er næsten kun inde i de her bunker, så er det næsten kun det eneste sted, man kan holde sig kølig. Sådan en her varm dag. Hvad er det for det her? Det herinde. Det ved jeg ikke, men det kan vi prøve. Hvad er det her? Nå, det er lørdag i dag. Ja, lørdag den... 23. Ja, lørdag den 23. Så det her faktisk en varm dag. Jeg tror, det er lidt tørt derovre, men det er altså ikke. Så husk at se, om der er flagermus oppe i det her. Flagermus? Ja. Kan du huske, at vi har set det? Det er rigtigt, ja. Det har vi set. Ja. Ej, der er 3 klodser derovre. Så det betyder nok, at det er trænet her. Tror jeg. Godt. Flamingo. Jo, det er flamingo. Der er kun nok meget ekko i de her bunker. Der er faktisk kun lidt tilbage. Der er ved siden af. Ja, der er det kommet ud. Ja, fordi så har det jo gået herover til. Hvad siger du? Derovre til. Og så fik det så videre hertil. Altså derovre af. Men se, det skal man lige lidt fremad. Så I også godt kan se den. Det er jo sådan en her flaske, jeg så dernede. Jeg henter lige den anden hernede af. Se, det er jo helt ens. Så vi har faktisk fundet 2 af dem. Og en ledning. Og en meterledning. Jeg tror bare lige, at Rob gik den vej. Han troede, Hvad lærte vi før? at Af for hulen. ja, man skal passe lidt på. Og ikke blå sin hoved, som jeg lige gjorde. Ja, det rykker sig ikke meget. Nej. Jeg glemte den, det var så lidt langt nede. Og det gymnasium. Skal vi gå videre til en anden bunkers? Ja, det kan jeg godt. Fedt. Og så er der lige nogle gange så langt her oppe af i bunkerserne. Så nogle gange kan voksne ikke komme hernede i. Ja, det kan være lidt svært i hvert fald. Ja, fordi nogle gange kan den her godt være helt heroppe til. Sådan at den heroppe er større oppe. Højere oppe, mener jeg. Men
Kan du kravle op? Ja. Jeg ligger lige lungen lidt den her. Se, der er jo sådan en her, hvor jeg lige kan kravle op på. Jeg skal se, hvor der lyser på dig. Ja. Der er sådan en her. Og jeg vil bare finde en anden bunker, vi kan kravle ned i, og se om der også er sådan noget her. Eller sådan en anden en, som den der var inde i den her bunkers før. Men jeg har glemt, hvad der er inde i den, og der lavede vi heller ikke det her. Vi er på tur. Men jeg vil faktisk bare derind i igen. Så Ja, prøv at høre, den her den er lidt speciel i forhold til de andre, jeg kom ind i. prøv at se, man kan ikke sådan rigtig komme ind af en dør i. Så her er man nødt til at lægge sig ned sådan her. For at komme ind i den. Og sidste gang havde vi også et lille bitte problem med at komme ud af den. Men selvom vi havde det, så tør du godt at kravle ind i dag. Ja. Skal vi have nogle lommelygter med? Ja. Godt. Fordi Frem med jeg dem. kan huske, at det var bare kul mørkt. Næsten lige så mørkt som kul. Bare lidt mere mørkt end kul. Pandelam til dig. Tak. Og så lommelygte, den venter jeg med. Og den tager også. Den venter også lidt med. Så er vi faktisk pirater. Hvis du også er det. Jeg begynder bare lige at gå derind. Yes. Jeg fortæller os lige... Den lille knogle. Fra et dyr. Ja, sejt. Ja. Jeg fortæller også lige noget herinde i. Fordi det er noget inde i bunkersen, der er specielt med den her. Ja. Er der noget specielt med den der? Ja. Nå, nu har jeg allerede gjort min anden lommelygte væk. Det er jeg fandme god til. Og nej, jeg tog den. Den ligger i min taske. Nå, derfor. Jeg glemte lige at tage den frem. Min mor der gerne vil vide, hvor vi er hernede i scenen. Det er sådan en skidshot. Der var sådan ikke shot. Godt. Har du den af? Ja, det er en sten. Nej, det var ikke en sten. Det var to pinde, man kan stå på. Du er sgu da meget heldig. Så hold den her lige. Ja. Men så prøv at se her. Der er lige... undskyld. Og det så... jeg finder mig op af. Sådan her. Se, så har de så stået der herinde i og skudt. Jo, der skibene nogle gange. Fordi der tror jeg ikke nok, der kunne man ikke komme ind derfra. Nej, det er faktisk... Man målte, hvor skibene var henne derude af. Og gav informationer til nogle bunker, så vi skal ned og kigge på længere nedad, hvor kanonerne så skulle sidde på, der så kunne skyde dem. Så. Jeg kan i hvert fald huske, at den her bunkers er mørk. Ja, det er den. Men det er alle de andre bunker så også. Men den her er nok den mørkeste. Er det den mørkeste, vi har været i? Okay. Der er trapper den også. Nej, der er en lille frø. Hvad siger du? Der er en lille frø, der ved planken. Du har simpelthen fundet en frø. Ja, den er lige oppe herinde. Jeg tror. Ikke bare det. Jeg tror. Kom nok ud herovre af på et tidspunkt. Ej, der er også en der. Lige der. Lige her. Ja, den er stor og flot, hva'? Ja. Så det betyder faktisk, at jorden her er fugtig. Hvad siger du? Jorden her er fugtig. Yes, det er du ret i. Det kan jeg også høre på her. Det gør det ikke at sige. Der er mere. Det var nogle mange frøer. Nu ved jeg godt, hvor den knogle kommer fra. En frø. Jeg skal lige tage Der er lige vand her, vi skal passe på os.
Hvad siger du? Jeg tror nok, det her hvor de har sovet. Tror du det godt? Det kan godt ske. Der var faktisk lidt bunkers her også. Prøv at kigge på væggen der. Der var tegnet herinde også på flyver. Og et zombie. Ja, der er nogen, der tegner det som lidt. Og kryds. Og faldskærm. Nå, det flyver det der. Og en faldskærmsmand, ja. Og en flyver mere og en faldskærmsmand. Og en tank. Hvad tegner du? Dem, der tegner det her, kan nok god. Der er 2 mennesker. Og en tank. En tank er også lige så langt som her. Så langt som her på en tank. Men jeg kan godt huske, at der er anden bunkers, der vi var inde i. Så var det Prøv at sige det. Prøv at sige det, så det kigger på mig. Jeg kan godt huske, at der er anden bunkers, vi var inde i. Der var det her tegn der også. Kan I godt huske det? Der er det. Ej. Hvad så? Jeg tror, det er dernede der. Det er dernede. Jeg tror ikke, det der kommer ud af den tredje, den havn. Nødudgang. Hvad laver du? Sig, der er fuld af vand derinde, ikke også? Ja. Og du står her på kanten. Og du står på kanten af en stor gren. Ja. Men vi kan stå på den her, og så gå herover. Vi har også en nødgang. Det var bare det, der jeg kiggede efter. Ja. Så går den der. Jeg kan jo skubbe på den her, tænker du? Ja. Ja. Og så kommer jeg ind. Der er også en nødudgang, som I kan se. Og jeg kommer ind i. Der er myg. Det er det. Det er flere myg. Og så er der bare rørene. De var faktisk lidt specielle her i Lunkers, fordi de hjalp faktisk tyskerne med at holde lidt varme. Ja, det er faktisk rigtig nok. I nogle af bunkers, der er varmeanlæg i her. Ja. Det er fordi, der er rørene ikke så helt smadret som det her. Helt i russen. Så rørene var hjalp tyskerne og danskerne med at holde varme. Her kan vi også høre det. Regnråb, der falder. Den der er
helt derinde. Ja. Så der er den anden indgang nok ned til, så vi kan finde. Ja. Så ikke det er den blindgyde, der er her henne, du snakker om? Ja, det tror jeg nok. Den der. Det er også. Jo, det var her, hvor det måske en blindgyde. Prøv at se, der er hængsler på. Så der har nok været en dør her. Der har også været den her, Wait. så man kunne kigge ud af hende også. Så man kom ind. Så det her har nok været en rigtig indgang. Det har det nok. Og så hvad har der siddet her? En gaslue. Lige præcis. Skide godt. Med og bandlighed. Der er lyset. Den her var 2006. Og der var jeg ikke engang født endnu. Nej. Og der født 2000 og... Wait, 2008. Jeg troede, det var i mega. Og der er en polymer. Så er det den samme fra før? Der er også en frø. Jo, det tror jeg. Jo, siger den. De er sødefrøer. Det er nemlig helt harmløse. Prøv at se, der er tusser. Er tusser ikke harmløse? Jo, det er det. Men hvis man spiser den, er det ikke så meget harmløse. Okay. Fordi de har jo de der gift om bag ørerne. Nå, men se, det var dem her, jeg stod på for at komme herned. Så jeg har været spurgt dem til at komme op igen. Hvis de vil hernede i den her bunker. Nej, hvor skal du hen? Ja, sådan. Men det her faktisk lidt ligesom med sådan noget spionagtigt, hvor at ikke at røre loftet, ligesom man ikke må det. Så er der er mange bunker herovre på Fanø, og nu står jeg lige oven på en. Der er en lue på den her, og den står jeg lige på. Og så der er en bunker dernede, der og der, der og der, og der er mange flere, og derovre, der, og der, hvis... Altså man kan godt få en hel dag til at gå på simpelthen. Man kan faktisk få 3 dage, eller 10 måske. 3 dage eller 10 dage. Ja. Skal man satme også være vild med bunker, så der. Ja. Men jeg har også lige set der var der, at der er sådan et værk her. Det er nok lige her. Lige hernede. Ja, det er rigtigt. Det var faktisk rigtig godt fundet, det der sidst. Hvad er det? Ved du det? Det er måske bare et mærke, som soldaterne har, sådan man kan melde sig ind til det. Ved du hvad, det er faktisk noget af en QR-kode. Så kan man bruge sin telefon og så scanne den der. Så kan det være, at man er heldig at få noget information omkring nogle ting. Måske om bunkersen her, hvis der var. Ja. Mere. Ja. Sis. Lad os, den bunkers her, den er stor. Så ligesom vi har gjort det alle de andre gange, hold det sammen. Ja, god idé. Ja. Når du kigger ned, hvor langt der er faktisk, så er der ikke bare falder ned i et stort hul. Ja, det er også derfor, jeg kiggede inden vi... shit. Er det langt ned? Ja. Skal du have en hånd? Kom med en hånd. Det tror jeg. Nå, klarer den lige der til. Jeg tager lige kameraet. Jeg har fat i låben. Okay. Og jeg er lige den krutte. Og der er mere på et. Ja. Ja. Igen blinker du så til venstre. Skal jeg lige passe på, at jeg tager på frøen. Ja. Det var faktisk godt tænkt. Hvor er den? Den. Nu skal jeg lige gå herovre. Nå, det er der, hvor jeg må kigge herovre. 2 sekunder, gamle dreng. Så skal vi have noget lampe der på her, så jeg kan se lidt. Her må jeg ikke kigge. Sådan. Hvad siger vi så?
meget her. Ikke så meget at se på her. Nej, ikke Ja, det var faktisk den trap, jeg troede, vi kunne se på tegningerne. Hvis man kigger godt, kan man faktisk se et hul. Der er ikke så meget inde i det hul. Hvad er planen? Hvorfor nu? Ikke lige meget. Ja. Der er lidt træer på den, det er det vigtigste. Det er også derfor, jeg kiggede der. Fundet frøen? Ja, der. Ja. Vi skal gå Og den her. er også pænt stor. Der. Okay. Jeg tager så bare lige et sted fast. Så planen vi skal... Wow. Og der er der. Hvad laver du, når du går på sten? Ja. Hvorfor gør du det? For at komme herover. Jamen hvorfor går du på sten? Nå, det er fordi, der er fuld af vand herinde også. Nasty. Hvorfor så ikke skal være der? Ja. Det er der, nu ligger. Herovre. Ja, der er også et hul hen over mit hoved her. Der. Men hvordan tror du, vi kommer derop? Deroppe kan vi ikke komme op. Der skal vi ned igennem det hul, der er ovenpå for. Skal vi prøve det? Ej, vi får ikke noget reb med til det. Nej, det havde vi glemt. Ja. Lidt stige. Kan vi også godt have haft? Nå, herinde ja, der er ikke nogen, der turer om graffiti. Det er første bomber. Ja, den ligger også bag. Okay. Også en dør derovre af. Ui. Klarer du nu at få ud før? Og et par trapper ned, den der også her. Hold da ferie, hva'? Den er så fed, den bunker så. Den har jeg godt huske. Der stod mig og Freja og Mads. Der stod vi her. Ja, vi var nemlig hen sidste år, den her også. Ja. Det er fordi, vi har også haft en anden med. Sejt. Jeg så lige tage den anden. Jeg kan ikke se, hvor mørkt det er, for du har tændt din lommelugt. Nå ja. Men jeg har jo hånden for. Ja. Så kan du se, hvor mørkt det faktisk er. Det er rimelig mørkt herinde. Det er faktisk så mørkt, at jeg næsten ikke kan se hinanden. Ja. Jeg kan faktisk ikke så meget. Det er det der. Og et rum. Prøv at kigge ind i det der hul.
Skal jeg kigge i hullet, siger du? Der er ingenting, det er så kulsort. Ved siden af. Om jeg kan se, der er et rum derinde? Ja. Jo. Det kan jeg godt se. Det er jo stående her. Man kan ikke komme derind. Kan man ikke det? Nej, jeg har ikke skrevet om det. Er det ikke bare her? Nå. Det er bare i gang, skat. Men der var også et rum her. Hvad siger du? Prøv at kigge, kan du sige? Hvis I skal kigge i sådan nogle her bunker, så synes jeg, at I skal huske at kigge ned i jorden, så I ikke kommer til at træffe frø. Ja, der er mange frø herinde, ikke også? Ja. Og så I ikke bliver våde. Fordi nogle gange kan det også godt være flagermus. Man kan godt være i chok af det. Hvis der også er vand, så kan man jo falde bagover og falde ned i vandet. Så man skal faktisk passe rimelig godt på, når man laver sådan en her bunkers. Det er du ret i. Man skal godt på, både på hovedet og på, hvor man går, ikke også? Ja, ligesom jeg slog hovedet sidste gang. Ja, vi fandt ud af, at der var lidt lavt til loftet nogle steder her. Ja, så vi vil bare finde en måde for smitter. Skide godt. Hvad var det nu? En svale. En svale. Så det betyder nok, at den har rodet herinde. Og jeg fik en chok af den. Så kan vi smide tasken herude af. Ja. Der er min omlygte. Så, nej. Op. Ja, sådan. Men inden også i bunkersen. Ned i kravle igen næsten. Prøv at se her. Hvad skal jeg se? Dernede af. Ja. Det er udenfor. Der er den skrevet. Ude, ja. Det har du da ret i. Men så skal, den skal vi komme hen til. Vi går bare ind ad døren og stille og roligt. Ja. Det her var et lille hul. Ja, det er Og det. jeg gik opad. Nå, der er ikke noget. Nej, der er lidt højere til loften end andre steder. Ja. Måske her. Er der meget sikker på? Jeg tror ikke, der er lidt hul der. Ja. Den er så lidt. Hey, hvor går herom? Halløj! Ja. Ej, der er et stort hul der. Det er en sove.
Tror du, det er det? Ja. Og se det ved det rød. Og seng. Og jeg står tult. Jeg tror faktisk... Det er nok meningen, man ikke kunne komme her. Der er det hul derovre i, som vi kunne se udefra, før vi smaler den. Ja. Og prøv at se her, hvis du også skal der dernede også. Prøv at komme derned. Hvad siger du? Prøv på at komme derned. Prøv at komme derned. Ja. Du skulle bruge det værd. Jamen, det kan du godt. Ja. Skal jeg lade hånden? Hold lige lukket. Ja. Pas nu på det hul, du. Der er der nu. Har du styr på det? Skal jeg holde dig i ærmen her? Jeg kan sagtens hive det op igen. Jeg tror nok lige, du vil tage på først. Så er der plads til os begge to dernede i. Det ligner nu, at det... Der er en død mus der. I siger, der ligger en død mus der. Ja. Altså, der tror jeg, at det var en frø. Der er ingenting dernede af. Men du har godt gået hernede, det kunne bare ikke. Du har godt gået hernede, men jeg kunne bare ikke. Ja. Fordi der var alt for meget ude. Hold igen. Vi håber. Siger du? Der er ingenting her. Der er ingenting der. Prøv at se her. Der er gulvet her. Ja. Jeg kan ikke høre, hvad du siger, når du visker. Ja, der er ekko, og der er ting, der er smadret dernede i. Men prøv at se der. Nå, men prøv at se ovenpå os. Der er den store cirkel, jeg stod ovenpå, før du stod med stenen på. Det er den. Det var her på kanonen, så. Var der lige vådt der?
Bare lad det ligge. Ja, det er godt. Der går jo noget på den. Faldt du i vandet igen? Hvad kan det være i starten? Det var faktisk er det der ligner lidt en hånd? En hånd? Ja. Ja, det kunne det godt ligne. Det her er sten. Ligner det. Den mere frø. Og en død frø ligner det der. Men der er det ikke langt. Vi skal lige lidt ud i sollyset her, tror jeg. For hulan. Men det her var så den bunkers. Jeg ved ikke lige, hvor mange procent strøm vi har tilbage. Jeg siger, der er 4 minutter tilbage. Okay, der er 4 minutter. Og der flyver den der svale, ligner det, men ja. Ved du hvad, så lad os slutte os herfra, så Svane kan komme ind igen. Skal vi gøre det? Jo. Så du rimelig forladt? Ja. Jeg kan sige, at den bunkers her har jeg aldrig i hele mit liv været inde i, og jeg har ellers besøgt mange heroppe på Fanø. Vil du have 4 minutter strøm tilbage? Ja. Skal vi prøve at gå ind og kigge? 3 minutter. Lad os gå ind for at se. Lad os Den er lampen her. Hvad siger du? For hulan. Kæft, den er lille. Lad os håbe, den bliver større. Det går den, det var godt. Nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke slår hovedet der igen. Ja. Holy! Hold op, den er stor, hva'? Ja. Altså, det var der. Der trapper ned. Ja, det er et stort lokale, bare. Lige prøv at se, hvad der er her på det højre. Jeg kan også se en dør, der på den her vej. Og flere gange. Her er den. Og her er der sådan noget, hvor soldaterne kunne gemme sig. Tror du det? Her skulle det korker. Og stort lokale nede. Også et stort lokale nede med trapper op, ja.
er faktisk bare en indgang mere. Ja, det er nødindgang, udgang eller en anden indgang. Prøv at se. Ja da. Ja. Den her bunker skal den anden minus det. Nå, ved du, nu slutter... Nu lægger vi optag på. Du må hellere sige pænt farvel, hvis det er det. Hej hej, jeg håber I har det godt. Og på gensyn i hvert fald til næste gang vi tager på tur. Ja. I dag der er det Fanø, bunker safari. Jeg tror nok, at næste år bliver her på Fanø, men hej. Du tror hvad for noget, siger du? Jeg tror også, at næste bliver her på Fanø. Hej. Og det andet vigtigste her på turen er at få en god is, når det er en varm dag, og man er på bunkersjagt. Eller på noget andet noget. Men i hvert fald, når man slutter af, så er det i hvert fald godt at få en is. Sådan noget varm dag. Men jeg er rigtig glad for, at I så med på den. Jeg håber, I har det rigtig godt, og nu vil jeg bare sige hej hej. Hej hej.